Jeg hedder Herman Gustafsson, og sælger ved Hjemmeis har været der i 11 år. Hej, jeg hedder Niels, og jeg er ansat hos Hjemmeis i Køge og har været her i 10 år. Morgen, mit navn er Robert, og jeg sælger Hjemmeis i Sønderjylland. Jeg hedder Mogens Jørgensen, og jeg er 59 år, og jeg har kørt Hjemmeis i 4 år. Jeg hedder Tommy, jeg er fra Holstebro, og jeg har kørt Hjemmeis i lidt over 7 år. Jeg hedder Allan, og jeg er 33 og har været ved Hjemmeis i 1,5 år, og jeg kommer her fra Køge Depot. Hej, jeg hedder Niels Thomas, og jeg arbejder i den næsten nordligste depot, i Støvring-depotet. Hej, jeg hedder Henning, og jeg har kørt rundt med en Hjemmeis-bil i godt og vel 26 år. Jamen, jeg tror, en af årsagerne til, at vi er et kendt mærke, er, at vores kvalitet er helt i top. Den første er den kvalitet af isen. Jeg har aldrig hørt noget kunde, de klaget over den kvalitet. Tværtimod, de kunder, de har engang har kørt Hjemmeis, de kommer hver gang igen. Det er så kendt, der har kørt det så mange år nu, at jamen, altså, folk er opvokset, og bare de hører klokken. Jamen, alle forbinder en klok med Hjemmeis. Altså det vigtigste, tror jeg nok, at vi kan øge vores markedsandel på, det er, at man kommer og er i godt humør, som jeg faktisk altid er. Og det er ligesom smitter af på folk. De skal komme ud og se, det er en oplevelse. Der skal ikke nogen sure miner. Altså, dem kan man ikke af derhjemme. Jamen, ved at optræde som en sælger, ved at optræde som en glad og positiv menneske, og give folk en god behandling. Jeg skal overholde min tur. Kunden skal stole på mig. Har du børnene, så har du også forældrene. Og det er der pengene, de ligger. Et smil her er altid godt, ikke? Og eventuelt fortælle folkene lidt ekstra om produktet. Så det hjælper også lidt, ikke? Landkunder for eksempel, de skal behandles på en helt anden måde. Der skal du nærmest gå ind og sige goddag. Jeg er her nu. Og så banker du simpelthen på døren, eller hvad? Ja, det gør jeg. Jeg kører aldrig ud af en gård, inden jeg har været og sige goddag. Aldrig. Sørg for, at de føler sig endnu mere velkomne om vinteren end om sommeren. Simpelthen, at der nærmest er varme bag bilen. Den er den kontakt med alle de mennesker. Og det er ikke kun mennesker. Den er så sjov. Hvis jeg kommer kørende, hunde, de kommer hen til bil, sætter sig foran, og de ved 100% Hjemmeis, man har en hundekiks i lommen, og den forhånd. Og hvis hunden kommer, så kommer her også, eller børn. Jo dårligere vejret er, jo mere motiverer det mig nærmest. Det vil jeg jo synes, at det er jo nemt at sælge is om sommeren, kan man sige. Det er svært at gøre det om vinteren. Det er sjovere at sælge det om vinteren, fordi det er sværere. Jamen det er, at jeg skal ud og tale med alle de forskellige mennesker rundt på turen, og se at få solgt noget til dem. Det er det, der motiverer mig. Og så synes jeg her om vinteren, der er der virkelig lidt sport i at komme af med noget, fordi det er lidt sværere end om sommeren, eller for ikke at sige, det er meget sværere. Så skal den have en ekstra skalle. Husmandsudstråling. Det har meget at sige. Produktet. Måden han sælger det på. At man er glad og positiv. Altså personen er lige så vigtig som produkterne, vil jeg sige. Det er at få en god vejledning omkring produkterne, når de for eksempel kommer for at købe islagkager til fest. Så er det jo rart at vide, hvor mange skal jeg bruge. Hvad synes du, der er bedst? Og så videre. Så fordrer de selvfølgelig en god service af en flink ismand, som er glad og i godt humør, hver gang han kommer. Jeg har oplevet en situation engang, hvor jeg ikke havde været på en tur temmelig længe. Nu kender de fleste faste folk os jo, og der var gået et halvt år, hvor jeg ikke havde været der.
Og der var der en dreng, der hed Asbjørn. Han skulle ud og købe is hver eneste tirsdag, når vi kom på det stop. Og hans far var med ude og henvendte sig til mig og sagde, hvad pokker, det er jo vores gamle ismand. Har du været i fængsel? Jeg var væk et halvt år. Jeg ringede på døren, der står selv en ring på. Fru Jensen åbner døren efter en lang tid. Så fandt jeg ud, hun var totalt dag. Og så spurgte jeg hende med arme og ben, hvad det betyder, hun plejer at få. Hun står foran mig og gjorde alt. Og jeg vidste ikke, hvad hun mente. Til sidst fandt jeg ud, at det var hjemmeis kolde kys med nougat. Og det skal hun have hver gang. Og jeg har oplevet at komme til en 40-års fødselsdag, pille min isklokke af bilen, og så gik jeg ind og serverede 3 islagkager inde ved bordet. Okay, til festen? Yep. Okay. Og så, hvordan virkede det? Det virkede. Det var en 40-års damefødselsdag, så jeg havde næsten 40 kærester lige på stedet. Vi stod og snakkede lidt med juleindkøb, og han købte noget is, og han betalte med dankort. Så ville jeg give ham dankort tilbage, og så fik han det, men tabte i samme øjeblik ned i en kloak. Og det første, han siger, det er, at der røg din julegave, lille mor. Hun stod næsten. Og så løb hun råbte faktisk til os, nu ringer jeg til kommunen, så skal vi nok få det kort op, da han sagde det. Og det var en katastrofal situation, kan jeg sige, men heldigvis så tog han det pænt, og vi grinede lidt af det, og vi kunne se, han fandt en lommelygte, vi kunne se, det lå nede i kloakken, lige så pænt oven på vandet. Og det var for cirka 5 år siden, kom der en kunde ud og sagde, at jeg skal bruge 3 islagkager til en, du kender. Nå, hvem er det? Til dronning Margrethe. Jeg elsker alle former for flødeis. Jeg har altid været isoman. Ja, mine favoritis er vores 2 liter nougatis. Jeg har 3 knejder derhjemme, og hele familien kan lide den is på grund af den dejlige flødesmag. Min egen favoritis, det er en isbåd og en bøtte nougatis. Okay. Det er de 2, Hvorfor det? Jamen altså, du kan jo smage fløden, når du får den der nougatis der. Så det... Min favoritis, det er nougaten. Okay. Og det bliver det alle. Det er en rigtig god is. Det er Maximalen, uden tvivl. Maximalen, fordi der er rigtig god chokolade på. Det vil jeg sige, der er på vores Maximalen. Og det er der selvfølgelig også på Maxien, det er der på alle isen. Men Maximalen, jeg kan godt lide lys chokolade, jeg kan godt lide de mandler. Og jeg kan godt lide det stor is. Jeg er lidt afhængig af Maximalen. Altså, min favoritis er jo stort set det hele, men jeg kan godt lide Maximalen og Maxi Classicen. Jeg synes, den har en god smag. Hjemmeisbåden og amerikaneren, de ligger føles rimelig tæt af hinanden. Det har det altid været. Men er det literis, så er det Danvang. Min egen favoritis, det er faktisk 3. Det er isbarn, fordi den er lige sådan, den tager kaffe, eller der er godt nok ikke nogen pind på, men så holder man papir om. Og så er der amerikaneren med lidt flødebolle, som jeg også holder mig af. Og så er det Maximalen. Og folk spørger mange gange, hvad kan du bedst selv lide? Og det nævner jeg de 3, og det er altså også nogle, jeg holder mig af alle 3. Men jeg kan altså godt lide is, og det kan man godt se på mig. Det gør jeg heller ikke noget.